vi skal være konfronteret på Starfighter-turneringen, konkurrencen. 8 bands skal dyste om at vinde nogle store præmier. Det kan du huske, Sara. Ja, i alt en 500.000 kroner, tror jeg, er på spil, og vinderen får 250.000 kroner til karrierefremmende formål. Wow! Blandt andet et vinophold. Nej, hvad hedder det? Slot. Ophold på et vinslot i Provence. Ja, det er meget rocken. Så det glæder vi os vildt meget til. Det bliver en fantastisk dag. Vi skal se en masse god musik forhåbentlig. Ny dansk rock og hiphop og fransk house. Vi skal høre noget fransk. Fransk house, som vi ikke ved, hvordan man udtaler, men det er noget med Imik et Chinon. Så jeg lige har forberedt mig på bandsene her. Ja. Det er jo mit lille kompendie, så vi er klar til at... Jeg kan det uden.